Jeg sidder her med Maja Panduro, som er folketingsmedlem for Socialdemokratiet. Og Maja, hvorfor blev du socialdemokrat? Jeg tror, jeg blev socialdemokrat, fordi at fællesskabet er vigtigt for mig. Fordi jeg sådan helt grundlæggende tror på, at vi er stærkere sammen, end vi er hver for sig. Og at vi skal bruge vores kræfter på at løfte hinanden op, i stedet for på at slås mod hinanden. Ja. Og hvor gammel var du, da du begyndte at interessere dig for politik? Jeg tror, jeg begyndte at interessere mig for politik sådan ret tidligt, men jeg tror ikke helt, jeg var klar over, at det var politik, jeg interesserede mig for. Fordi jeg troede, at politik, det var sådan noget med de der gamle mænd i fjernsynet med jakkesæt på, der stod og snakkede om vandmiljøplaner og udligningsreformer og alle mulige andre ting. Sådan meget tørt, og jeg tænkte, det er jo ikke rigtig noget for mig, det kommer ikke rigtig mig ved. Så jeg interesserede mig enormt meget for, hvordan tingene var i skolen, og hvordan vi for eksempel skulle integrere folk, der kommer hertil fra andre lande, og sådan en miljø og sådan en masse politikemner, som jeg egentlig ikke helt var klar over var politik. Så jeg gik ret lang tid, før jeg fandt ud af, at det var det. Og så troede jeg, at man skulle være helt enig i alting for at melde sig ind i et parti, og det tror jeg ikke rigtigt, der er nogen af os, der er. Så det var faktisk først, da jeg var 22, og var begyndt at læse statskundskab på universitetet, og der mødte en hel masse andre, som var politisk aktive og havde en masse diskussioner med dem, at jeg opdagede, at det i virkeligheden måske netop er, hvis man er lidt uenig, at man skal melde sig ind, for så har man mulighed for at være med til at påvirke linjen i det parti, som man nu synes, man er mindst uenig med. Og det har jeg jo så fået mulighed for, så på den måde gik det jo ret godt. Ja. Og så, hvilken af alle socialdemokrater ser du allermest op til? Jeg er ikke så meget på det der med idoler, men altså sådan historisk tror jeg, der ville det være oplagt at sige Jens Otto Krag, fordi han jo oven i købet var en god Randers-dreng. Ja. Og så var han en meget, meget dygtig politiker, og også en politiker, som var i stand til, altså hvor det var hans politiske mål og hans drømme for Danmark, der var vigtigst for ham, og ikke så meget hans egen personlige karriere. Og dem synes jeg godt, vi kunne bruge nogle flere af. Men sådan nutidigt, så ser jeg faktisk også rigtig meget op til vores partiformand og statsministerkandidat Helle Thorning. Ja. Jeg synes, hun er mega sej, og jeg håber så meget, at hun snart skal være med statsminister, for det tror jeg virkelig, hun vil være god til. Ja. Og hvad er det bedste ved Socialdemokratiet? Det bedste er, at vi har den der tro på fællesskabet, som jeg snakkede om før. At vi mener, at alle skal være med, og at alle kan bidrage. Det er ikke sådan noget med, at man skal sortere i folk, og der er nogen, som man bare siger til, dig har vi ikke brug for. Det synes jeg lidt, man gør i dag med nogle af de arbejdsløse. Der er nogle af de unge mennesker, der ikke kan få en praktikplads, for eksempel. Jeg tror, en af grunden til, at jeg er socialdemokrat, det er, at jeg vil gerne have et samfund, hvor vi siger til alle, dig har vi også brug for. Vi har plads til alle, og vi har brug for alle. Hvad er så det værste? Det værste ved Socialdemokraterne, det er nok den forkerte til at spørge om. Jeg synes jo ikke, der er noget, altså hvis jeg synes, vores politik var dårlig, ville jeg jo ikke være socialdemokrat. Nej. Lige nu tror jeg, det værste er, at vi i opposition, at det er nogle andre end os, der bestemmer. At vi ikke har noget at skulle have sagt, når vi skal stemme om tingene inde i Folketinget, og når vi har de store diskussioner om, hvad for en vej vi skal, så kan vi råbe og skrige lige så tosset vi vil, men nogle gange så føles det lidt som at stå og banke på en mur eller slå i en dyne, fordi at de andre har flertal i forvejen udenom os, og derfor så er det rigtig, rigtig svært at få lov til at være med til at bestemme. Og det er jo grundlæggende derfor, at vi ellers er gået ind i politik. Det er jo fordi, at vi gerne vil være med til at bestemme, hvad for en retning vores samfund skal gå i. Yes. Hej Kasper, og hej 8. B. Jeg sidder her sammen med Oscar, og jeg har lovet ham, at jeg lige vil sende en lille hilsen til jer. Så jeg vil bare sige til jer, at politik er rigtig vigtigt, og det er faktisk også noget, der kommer jer ved, selvom at det måske nogle gange kan virke lidt tørt, når det kun er gamle mænd i jakkesæt. Men det er noget, som påvirker os alle sammen.
Og derfor så er det også rigtig vigtigt, at I minder jeres forældre om derhjemme, at de skal huske at gå hen og stemme nu her den 15. september, når der er valg. Kan I have det rigtig godt og rigtig god valgkamp.